Esther går på forelæsning, og jeg ved ikke noget om det. Esther er jo så meget yngre. Jeg er 20 år, ikke bare. Pjat! Jeg forbyder dig at gå på den forelæsning, fordi den mand har en far, som har skadet og skader mig og andre jøder den dag i dag. Sådan er vi. Far der i midten, troende over familiesummen. Sig dog, det er vanvid. Hvorfor hedder vi pludselig I? Jeg har forlovet mig med Dr. Herming. Men det kan du ikke. Du kan ikke. Vi er en familie! Sæt nu, at hævnen rammer netop dem, og ikke mig. De er fremmede. Så forstår de ikke jøder. Det jeg holder heller ikke af jøder. Lad mit barn